Hej alle sammen, det er Hamon her, og i dag så skal vi spille Zeroes Run, som er en, hvad der hedder, en puzzlespil, hvor det gælder om at manipulere med, hvad kalder man det, med tyngdekraften. Så man kan se, at man kan bruge nogle forskellige ting her, så lad os bare køre. Det kommer længe ned i beskrivelsen, det er et gratis spil, men i preview, jeg ved ikke om det kommer til at koste penge, men man kan spille previewen her, og den er mega fed. Jeg synes, I burde tjekke den ud, man dasher med shift-knappen. Der findes forskellige controller-muligheder, og man kan jump her. Det her spil, det er lidt, det er lidt lignende Portal faktisk, bare hvor man kan styre, kalder man det, tyngdekraften i stedet for. Der er ikke nogen boss eller noget i den her spil, som jeg spiller nu, det er sådan en preview det her, det er ikke en fuld version. Men jeg synes, I burde prøve at tjekke den ud, der kommer længe ned i beskrivelsen i hvert fald. Og det gælder om, det er ligesom at trykke på de her knapper her og gå igennem de forskellige ting her, så vi kan... Wow. Så vi kan gå igennem de forskellige baner her. Jeg vil lige spille i hvert fald de to første levels her, og så håber jeg i hvert fald, at I vil prøve at spille den selv. Og en anden ting, det var at står der. Give gravity the finger. Så nu kan vi løbe sådan her. Jeg har gået igennem alle missionerne i hvert fald, eller alle banerne, levels. Og i hvert fald, så jeg ved ikke, om man kan vinde spillet. Jeg tror ikke, man kan. Men i hvert fald, I kan i hvert fald tjekke ud, hvordan det ser ud. Nede i beskrivelsen. Man kunne se i hvert fald, at når man skal bruge den der gravity, når man skal bruge ikke, så er det, man kan se, hvor ens gravity er hen ved den der pil der. Hjælp af pilen der. Og man kan gå op af nogle forskellige, af de forskellige ting der, fordi der ikke er en glidende overgang dertil. Så lad os gå derhen. Jeg kan godt lide den måde der, de har lavet den på. Der står checkpoint der, så man ved hvad det er. Står det der. Reorientate gravity. Man skal nok undgå de der elektriske ting der. Så. Wow. Men efter jeg har vundet den her level, så kan I prøve at spille den selv. Så håber jeg i hvert fald, at I vil synes godt om den. Og det er i hvert fald et mega fedt spil. Jeg synes, I burde prøve det i hvert fald. Undskyld. Man kan se, at vi dyrer gravity'en lige nu. Fordi nu kan vi gå over alt. Men nu står jeg stille her. Med hjælp af den røde ting der. What the hell? Boom. Man kan ikke dø. Fra høje steder. Så lad os prøve at trykke på de knapper. Boom. Og jeg mangler lige den sidste. Sådan der. Men der kommer i hvert fald nogle gode adventures ud af det her i hvert fald. Eller spilmuligheder på det her. Så tak fordi I så med, og vi ses til næste gang. Peace. Og man kan lige ændre outfitter på hende faktisk. Man kan se din pige i hvert fald. What's up, smukke tøs? Nej. Man kan se hende værre. Så ja. Vi ses den næste gang. Peace!